Jeg vil gerne fortælle grunden til, at jeg blev familievejleder. Gennem 12 år som pædagog i daginstitutioner erfarede jeg i garderoben morgen og eftermiddag børn, der reagerede som børn gør, og adskillige forældre, der var frustrerede og usikre, med øjne og ord, der efterspurgte mere tid og mere ro til at tale med en som mig om de udfordringer, de stod med derhjemme. Der var aldrig tid nok. Jeg havde altid lyst til at tage dem i hånden og gå med dem hjem. Hjem i familiens ramme, hvor der er tid og ro til at tale om hele familien. Så jeg fik en idé. Jeg skabte familiefrekvens for at ramme den tabubelagte frustration, som alle forældre står i indimellem. Et sted mellem magtesløshed, kærlighed og ønsket om at gøre det rigtige. De fleste forældre har prøvet at miste troen på sig selv. Børnene mærker det med det samme. Lad os sammen bryde tabuet. Nu er det legalt at række ud til en som mig, hvis du vil vokse i dit forældreskab. Jeg vil gerne slå et slag for de mange skønne forældre, jeg har mødt gennem tiden. I fortjener at blive set, hørt og støttet, både når det går op og ned, så I også kan få øjnene op for alt det gode, I gør for og med jeres børn og hinanden. Kontakt familiefrekvens. Det første skridt til det gode familieliv.